Jeg siger hej alle sammen og velkommen til den her video, og i dag skal vi være sådan nogle piger i så åndssvagt. Men vi har Niklas med igen. Og det er første gang jeg er med i studiet, hvor vi spiller wrestling. Ja, men det er jo kun lavet ind på kanalen. Eller vi skal spille det der ved, at vi kravler over med pigerne. Skal vi det? Okay, vi skal kravle over buret. Der er buret på stenkage. Men altså, det fik jeg i fødselsdagsgave af Niklas. Så kom ikke. Hvor er jeg henne? Ja. Skal vi ikke kun være kvinder? Jo, vi må kun være kvinder. Jeg tager hende der i 95, så ved jeg ikke, hvad jeg noget. Jeg tager den med Likken Stivers kæreste. Ikke? Ja. Ja, det ser så åndssvagt ud, når man gør sådan noget her. Hvis jeg kan finde det. Det kan godt være, det er lidt skævt i dag. At det er en dreng eller en pige. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes. Skal du have ved hende der, eller hvad? Ja, jeg skal med hende. Står og spørger bare med med en sov. Men hvad ingen kan slå med en sov, skal jeg tænke på. Tror jeg. Baby boss. Big boss man. Hvad? Sig jeg ned efter. Det er på R. Bare find R. Hvor er hun overhovedet? Jeg spørger mig lige. Bas. Jeg skal lige på R først. Der er langt. Jeg følger kun ham ind. Så er der R. Nu er jeg på R. Sådan. Det vil kun damer. Så der. Jeg skal vælge en anden, der er lidt bedre. Yes. Sådan der. Ja, sådan. Jeg finder bare en dårlig. Det skal i hvert fald ikke være en i 3. Sådan. Sådan der. Og vi er dem derovre. Vi er dem derovre. Dem med hende der med over til venstre. Over til venstre. Glæder du dig, Niklas? Grunden til, at det larmer lidt, det er fordi, at vores kabler, de er så dårlige. De larmer hele tiden. De falder af hele tiden. Og jeg har en god magi med i studiet også. Hende der smag. Ja, smagmaskinen. Det smager jo som en banan. Jeg siger sådan nogle flækker. Det er fuldstændig. Hold da op. Det er jo ikke godt nok noget rigtig. Det er jo fucking en på fucking 79, mand. Walla bitch. Walla. Altså, jeg er helt død nu. Altså, jeg har ikke et liv lige nu. Okay, jeg flækker den bare. Og så det bag. Jeg kan jo ligesom ikke se noget, for det er lidt flappen derovre, der er vildt nede i skoen. Ligesom. Så snart vi. Spær ind. Boom. Fuck, det er så svært. Du står og rejser dig op. Og jeg ligger bare ned. Nu er jeg lige hoppet op igen. Jeg står der. Baby boss. Baby boss. Okay, jeg flækker ikke her. Er du klar? Okay, jeg kommer op. Nej, det gør jeg ikke. Skal du op? Nej, det skal du ikke. 6 minutter. Hey, ullagar. Rebel Stadium. Jeg hopper op fra. Eller jeg venter på dig. Nej. Men bare lad hende komme op. Nej. Jo. Så bliver det lettere for os. Bare lad hende komme op. Nej, der er ikke nogen, der skal nok mere. Har jeg forstået? Det er derovre, mand. Nu går jeg ned. Er der jo en, der skal komme op og så? Vi skal sørge for at få dem ned. Der er ikke nogen, der kommer op. Kun os. Nej, en. Jo. Nej, jeg kravler ikke op. Skal jeg kravle op? Nej. Okay, hun får mig ned nu. Skal vi få hende ned? Det er jo op nu. Nej. Nej. Hun er sindssygt hende her. Det er jo min. Altså, jeg er jo kun blevet flækket. Jeg har ikke engang gjort nogen ting. Altså, de er jo fuldstændig. Bare lad hende komme op. Bare lad hende komme op.
Så er det hende der. Nu flækker vi hende her, og så tager jeg... Nej, jeg har hende her. Bare gå over og flække hende på landet. Nej, hende er godt med. Okay, du har... Tag det sidste stykke. Tag sidste stykke nu. Godt, op. Det vil op til video. Mario. Og det er dem her, de var vi også sidste gang spillet. Jeg kunne godt det en gang. Og så skynd dig. Godt. Har du det? Nej, jeg har hende ikke. Jeg kan ikke. Nej, Mathias. Hvad? Jeg har ikke fået det sidste. Skynd dig op! Jeg er derude. Skynd dig op! Ej, det kan du ikke nå. Nu kommer flækker. Kan jeg ikke. Koncentrer dig. Det eneste, der måske det er bare at komme op. I tide, sådan. Og så har du det nu. Nu. Det er nok spændende det her. Nej. Dammit. Hæt på ham. Og så er det ikke. Men vi jo, når vi spiller op på easy, vi er sindssygt dårlige, ikke godt lidt? Kan du se, der er en skid. Okay. Men vi laver det bare til jer. Du var lige slå hende ud, selvom man gør det der. Og så skal der. Aha, det skete bare ikke. Det skete bare ikke, det der. Slå hende. Slå hende nu. Nu. Jeg skal se til hende, for han skal. Så nu er smadret hende, så han er helt død. Det er godt spændende. Så smadrer hende igen. Eller slår hende dig. Ikke noget andet over først. Kom nu bare videre. Nej, hvad fanden? Du skulle have blevet med mig, Mathias. Ja, men det var mest der, hvis jeg var færdig med det samme. Okay, jeg skulle bare starte forfra. Nej, jeg skal lige prøve at se, om jeg kan nå at smadre hende. Når det. Jeg slet ikke gør noget. Jeg har sat den forfra nu. Okay, vi skal først til venstre. Okay, vi lader den ene komme op igen. Men så bliver vi begge to dernede, og så flækker vi og vender på hinanden. Ikke? Ja. Kom nu, Mathias. Ikke jeg fuck med nogen mere. Bare lad den ene komme op. Bro, bare kom op. Bro, kom bare op. Oh shit. Det er jo svært at se på kameraet. Det er fuldstændig sindssygt, de der. Det er jo voldspsykopater. Nu giver flere af dem. Og vores skulle være over 89. Og I skulle være under 82. Bare lad den ene komme op. Oh fuck. Der er lidt. Jeg skal nok. Ej, det er ikke. Den ene er død. Skal du så op? Op. Nej, Mathias. Jeg venter på dig.
Ej, det var ham med. Stikker. Nej, det er et fucking svin, mand. Hvad fanden laver man? I'm coming. Sidst han gør det med mine venner. Hvad fanden er det? Okay, vi venter på at de... Op. Nej. Godt skynd op nu. Nej, min. Det er på mig. Nej, det er min. Så op ned. Skal op ned på hende? Ja. Nej. Jeg er ikke op. Jeg får helt andet andet. Jeg lader bare hende den anden komme op. Skal det? Jeg bare lader hende komme op. Så er det en til det. Og fatter du skal ligge der? Er det der du fatter du skal ligge? Jeg har hende. Hvad der sker? Det er jo ikke løbebånd, det her. Hvad sker der? Nej! Yes. Hvad sker der? Tak. Bare lad den anden komme op. Nej. Kom nu op, Niklas. Niklas! Fucking sparking hole. Bare flæk hende. Flæk hende, så skynder jeg så. Og på sidste. Skynd dig op. Jeg kan ikke! Og det der med det. Nej. Men der tryk trekant. Det kan jeg ikke. Nej! I'm coming, you! No, you bitch! Skal du op? Jeg skal nok. Var det godt lavet det der? Jo. Nej! Stop lige. Jeg siger bare, hun kommer nu. Lige herovre. Du hopper op dernede fra, for jeg kan ikke klare hende her. Du skal ikke gøre som sidst. Det er svært. Jeg venter på dig. Skynd dig at trykke trekanten. Skynd dig. Nej, jeg er med. Jeg kan ikke gøre det nu. Jeg kan ikke gøre det. Trekant. Det er bare super nok. Det der. Slå hende. Skynd op. Kom. Det har vi. Det er derfor, jeg sagde, at jeg skulle kravle over. Det var jo da svært. Okay. Skyld. Nej, det der. Ja, måske. Nej. Bare starte den forfra. Starter den bare forfra. Men det kan vi ikke, fordi jeg er ude. Prøv at give mig den. Og så ned på... Nå, prøv at give mig den. Kom ned.
Og så helt ned på. Der. Yes. Sorry til jer. Men vi vil altså bare dårlige nu. Det er det, jeg siger til jer. Det er lidt dårlige nu. Vi skal finde mand. Ja, det er fucking svært. Jeg kommer, når jeg får hende her til at sove. Lad bare den ene komme op. Og det er ikke meningen det her. Det er ikke meningen. Nej. Okay, jeg kravler bare op, mens jeg så hopper jeg ned på den. Skal det? Jeg kravler også op. Nej, det gør jeg ikke. Få den her væk. Du tyrer bare helt stille med fucking babs. Bag dig. Ja, jeg kan godt tage det, men jeg er så død. Men jeg kan ikke gøre noget. Slå den ene ned. Smadr hende. Kæk! Jeg smadrer hende her. Skal det, eller skal den kravle over? Bare en kravle over. Fucking smadrer hende. Flæsk. Skal jeg hjælpe dig? Ja. Og der er 2 måneder. Bare lad hende komme op. Nej, ikke hende her. Hun er sindssygt god. Bare lad hende komme op. Bare kravle selv op. Nej, fordi vi skal... Nej! Så nu Så firkant. Så siger jeg... skal jeg lige se, hvordan det er. Bare kravle over, så. Smadrer hende her fuldstændig så. Smadrer. Nu får vi den her sove. Tager du det sidste? Godt op. Er du good to go? Tager vi chancen nu? Er du klar? Ja. Okay. Nej. Jeg gør det ikke. Bare lad mig. Bare kravle over, jeg klarer hende her. Hvis det sover, så skynder du mig. Og så får fat i den. Og så bliver det så godt. Skynd op. Nej. Lige give hende det sidste slag, så kommer jeg op. Kom nu op, dit fucking røvhul.
skal da op i den. For det er ringen. En slå. Firkant. Firkant. Ja. Okay. Du ved godt, bare skriv alt hvad I synes som os. Det her, det bliver en time lang, ikke? Hvor lang tid er det? 20 minutter. Og det bliver en time, ikke? Nej. Ligesom en livestream. Ja, det er faktisk en live. Fordi vi har lavet det live. Men jeg tror, jeg siger farvel for den her video. Fordi jeg er ikke meget strøm mere på det. Så jeg tror, tak fordi I så med. Jeg vil lave lige den her runde færdig. Det kan godt være, at min telefon bare er åbent på et tidspunkt. Så vi, eller klikker mig her. Jeg har brug for hjælp. Har du brug for hjælp? Ja, selvfølgelig har jeg ikke for hen til den anden, fordi den her har jeg sovet nu. Du skal ikke op. Jeg bliver fuldstændig flækket. Nej! Stop nu. Så her skal stå med den her tur alene. Altså, hvad er på vej til? På vej ud i hjørnet. Hvis du trykker på L1, så stopper du med at gå op. Bababul. I'm a fool alive. Skal jeg hjælpe? Ja, selvfølgelig. Fuld energi. Sidste gang var det med os. Op. Ej, godt. Tag den anden. Jeg har brug for hjælp. Hvad tror du, jeg har? Jeg stod i det lige op lige før. Jeg ser der en voldsomt på det her. Jeg er på vej op. Jeg tror om den. Se den der slår hende her. Skål og så. Ja. Jeg venter på dig. Sådan. Har du den? Nej, jeg har den ikke. Ja, jeg er stoppet med at gøre det der. Og der er en ene kommet. Jeg kan bare slå den. Boom. Det er virkelig dumt at hjælpe mig.
Sådan. Bare længe til. Det er stor nødland. Jeg er sat på spil. Jeg kravler op nu. Hvad er med det? Er du klar? Nej. Okay, kom op. Er du op? Ja. Elle. Er der problemer? Jeg er stoppet. Jeg er ikke over. Okay. Julius. Jeg er ikke over. Jeg skal nok sige, når du kravler over. Jeg var ned. Okay. Det bliver en lang video. Det ved du godt, det bliver. Op. Ikke kravle op. Skynder du? Ej, hvor er det spændende det der. Det er faktisk meget spændende. Så lad være med hele tiden. Op ned. Og jeg venter lige på dig. Jeg var nede. Sådan, Mathias. Det er godt at snakke så meget der, fordi så vågner hun jo op i et minut. Luk op. Op ned. Super det der. Ja. Er du op? Okay. Er det ikke sejt, at jeg kan nå så hurtigt? Luk op. Hvad laver du? Så. Sådan, mand. Kom nu! Så kan du bare se, at den sidder. Men jeg tror, det var det for den her video. Vi ses i næste Video, eller hvad det ender med. Ses.